Så jeg er på vej til kamerahuset. Det kamera, jeg har ventet på i virkelig lang tid, det er Sonys A6700, og det skal jeg selvfølgelig unboxe for jer. Men først, så skal jeg altså lige ud og købe det. Så er jeg kommet hjem med denne her pose, og her er kameraet i, og her er linse og alt muligt. Lad os prøve at pakke det op en gang her. Fordi at nu skal vi prøve at se her. Bummelum. Vi starter med selvfølgelig selve huset her. Og det er jo selvfølgelig inde i den her super lækre Sony pakke. Så lad os lige prøve at pakke den op en gang her. Jeg bestilte den ikke med kitlinse, fordi jeg har simpelthen en kitlinse allerede nu. Jeg bruger den faktisk heller ikke så meget, men lad os lige prøve at se her. Der er selvfølgelig de gængse manualer her. Dem tænker jeg ikke, at jeg har behov for. Så åbner vi lige her. Og der er selvfølgelig en rem, og så er der selve huset. Det sætter vi lige her. Batteri, og hvad er det her? Det er spændende at se. Nå, det er en viewfinder. Så den lægger vi også her til side. Fordi prøv lige at se en gang her. Altså, er det ikke bare lækkert? Prøv lige at dyrke det her kamera en gang. Altså, der har et virkelig godt håndgreb, og så er der altså rykket en del rundt på nogle knapper i forhold til, hvis du har nogle af de gamle kameraer, for eksempel et A6400, som jeg filmer på lige nu. Og jamen, det er jo bare, altså, især det her, altså, nej, hvor har jeg savnet det her. Nøj, hvor har jeg savnet det. Det er jo virkelig dejligt. Altså, det er skønt at se, det her. Og der er selvfølgelig til batteri hernede i bunden. Og her i siden, der kan man simpelthen åbne her, og så kan man sætte sit kort ind, hedder det. Og her i siden her, så kan man sætte lyd ind, og så er der en indgang her til USB-C, tror jeg nok det hedder. Nøj, det er en lækker, super lækker kvalitet. Jeg tror lige, vi gør sådan her. Altså, det er... Det er lækkert. Der er et batteri her, altså et mofo af et batteri, og jeg tror faktisk, at det er større end på de gamle batterier. Men altså, det er altså virkelig et lækkert batteri. Skal vi prøve at se, om det kunne være. Det kunne jo være, at batteriet det var opladt. Lad os lige prøve at se en gang. Selvfølgelig er batteriet ikke opladt. Det havde jeg sådan set heller ikke som sådan regnet med. Men altså, prøv at se her. Altså, det er altså bare... Det er flot. Det er virkelig flot. Okay, jeg vil egentlig gerne lige have sat viewfinderen på her, som I kan se her. Og den skal sådan set lige vendes den rigtige vej, men ellers er det bare at sætte den ind i. Og så er der et lille klik, og så kan man klikke derudad. Men der er selvfølgelig også flere ting med i denne her pakke. Så lad os prøve at se, hvad det er, jeg ellers har fået med her. Vi flytter lige det her, og så tager vi lige det op. Udover så er der sådan en værdipokon på 400 kroner til et eller andet online fotokursus. Det er egentlig meget nice at få det. Det skal vi i hvert fald gemme. Og så har jeg fået den her. Det er nemlig sådan en laderstation og 2 batterier. Så jeg har faktisk 3 batterier til det her nye kamera. Fordi at batterierne fra mit gamle 6400 kan ikke passe ned i. Men her der er altså 2 med. Så lad os lige prøve at åbne den i gang. Og så venter vi lige med linsen en gang. Ja, plastik sådan. Ups. Og så åbner vi lige her til det her Smallwick Battery and Charging Cage.
hedder det. Og vi lægger den derhen, og se så her. Se så her. Et batteri her. Bum. Og batteri mere her. Hvad der så er forskellen på de her og de her, det skulle vist være det samme. Jeg ved det ikke lige helt. Og der er selvfølgelig en batteristation her. Og lige kan lave lidt SMA. Nej, det kunne vi så ikke. Det var så lige meget med det der SMA. Sådan der. Og vi skal selvfølgelig også lige have, at der skal være en eller anden form for læder. Hallo, guys. Okay, nej, godmorgen. Den var så bagpå her. Der er nemlig en læder her bagpå. Det er faktisk virkelig smart. Så skulle vi ikke prøve at power det her op på en eller anden mærkelig måde. Skal vi ikke prøve at se, om der ligesom er noget strøm på dem her, måske. Det kunne være, så vi kan få liv i dyret her. Så vi tager lige den her ud, og som I kan se her, så ser det her jo lidt anderledes ud end dem her, men det er sådan set stort set det samme system her. Bummelum, og så prøver vi lige at trykke tænd. Jo, for pokker! Der er liv og glade dage. Nej, hvor lækkert. Jeg kan få det på svensk, på dansk. Øj, prøv lige at se. Now we are talking. Altså, jeg har forstået fortsæt med at tilslutte det eller andet med en smartphone. Angiv område og dato. Det tænk alt det her. Ved I hvad? Det tager vi i en anden video, fordi det kan vi ja, det kunne jeg bruge virkelig meget på, men altså det er bare følelsen af, her er der knap, og her er der record, og I love it. Så lad os lige prøve bare at få ryddet lidt op her. Vi har fået ryddet op, og det næste, der er i den her pose fra kamerahuset, det er jo en linse. Og den her pose kan vi lægge dernede, sådan der. Og den er selvfølgelig forsvarligt lagt ind i den her. Og det er det, der hedder en 18 til 135 mm linse. Prøv lige at se. Altså, jeg synes, det kan noget her. Spørgsmålet er, om det her det bliver min main linse. I hvert fald i meget lang tid. Men vi skal jo selvfølgelig også lige have sat den ind i selve kameraet. Så vi gør sådan her, og sådan her. Og til jer, der ikke ved det, eller jer, der lige også har købt sådan et Sony A6700, jamen så har vi en hvid prik her, og en hvid prik der. Og det du kan gøre, det er, at du så kan gøre sådan her, og så sidder den inde i. Og så har du simpelthen det her super lækre setup. Nøj! Jamen altså, jeg glæder mig virkelig. Altså, jeg er helt blown away. Skal vi ikke lige prøve at tænde kameraet en gang her, så I kan følge med? Ja, så har vi faktisk liv i det, som I kan se her. Det kan I prøve at se her. Nu kan I også se hele setup'et, og I kan også se det sådan her. Det, jeg synes, der er det fede ved det her, det er jo, at man har en skærm, sådan så jeg kan gå sådan her og vlogge med det her kamera, og det glæder mig utrolig meget til. Og det du kan se her, det er jo, altså, der er jo virkelig mange ting. Det er faktisk ret sjovt. Altså, der er alligevel 81% batteri på den her, på de her batterier, som jeg fik fra det her Smallwick. Og altså, der er jo virkelig mange ting i den her. Du kan sætte den på auto, PSM, alle mulige andre skægge ting. Det skal jeg nok lave en separat video om, hvordan du kan sætte den op. Du kan sætte den i fotomode, kamera mode og det der hedder SOQ mode. Altså, og det fede ved det her, det er jo, at du altså også har en skærm, hvor du kan, altså en touchskærm. Det er altså ret vildt. Det synes jeg. Det kan altså et eller andet det her. Det må jeg bare sige. Den her, den skal jo sådan set bare ploppes ind
i noget USB-stik, og så lader den. Så det vil jeg lige prøve at gøre en gang. Okay, jeg har sat den her lader til her på mit skrivebord, hvor jeg også har optaget min unboxing-video. Og som I kan se her, lige bag computeren, der står den lige så fint og lader, og så fortæller den mig nogle ting, og det skal jeg lige have fundet ud af, hvad det er, den fortæller mig. Det ved jeg faktisk ikke helt, hvad det er, den fortæller mig. Den fortæller mig sikkert, hvor hurtigt den er at oplade tingene. Så det var altså alt for denne her unboxing video. Jeg håber, at du er blevet lidt klogere på, hvad det her kamera det kan. Jeg glæder mig sindssygt meget til at komme i gang med at filme med det, med at optage med det, til at bare udforske og lægge endnu flere videoer ud med det her kamera. Jeg glæder mig så meget. Tusind tak, fordi I gad at kigge med. Husk at abonnere og klik på klokken, hvis du vil have besked om, hvornår jeg lægger nye videoer op. Måske er der allerede en video klar til dig lige her, eller lige her i midten. Men tak fordi du gad at se med på den her video.